Hej og velkommen til Aarhus Fremad TV. Vi står lige nu på Asos anlæg, fordi at vi skal se kampen Aarhus Fremad mod Næsby. Som I kan se her i baggrunden, så står de og varmer op. Og vi har fået skaffet os en mikrofon, så tak til Fremad for det. Der er fløjtet til pause, og der anden halvleg skal til at fløjes i gang lige om lidt, som I kan se her om bagved, og der står 1-0 til Aarhus Fremad af et flot mål af Emil Hauge. Så har vi fanget Obitsø, vores venstre bak. Hvordan synes du, det gik i dag for jer, både for dig selv og for holdet? Jeg synes generelt, at vi faktisk spiller en rigtig fin kamp. Vi kommer til rigtig mange chancer. Jeg vil sige personligt, der er måske en lille smule sløjt ud. Jeg skulle lige vende mig til at komme ud på venstre bak igen. Men synes hele holdet og mig selv får arbejdet os ind i det og får mere og mere kontrol. Og få skabt de ting, der skal til for at vinde. Hvad synes du, der manglede, eller hvad gik galt for jer? Hvad skulle I have gjort for at få en sejr hjem i dag? Det er jo altid den sidste skarphed. Jeg synes, vi kommer frem på den sidste tredjedel rigtig, rigtig mange gange. Det er lige de sidste skarphed, de sidste små marginaler, som gør, at vi lige får den prikket ind, og måske kan lukke den noget før. Og så længe den ikke er lukket, så kun står 1-0, så skal der ikke meget til. Så skal der en lille fejl til nede på vores banehalvdel, for at der bare lige pludselig står 1-1, og så er det lige pludselig en anden kamp. Hvad skal I gøre bedre til næste kamp mod Holbæk? Er der noget markant der? Jeg synes ikke, som sådan, der er noget markant. Jeg synes egentlig, vi styrer det hele ret godt. Har fin kontrol over kampen. Det, som vi skal have ændret, det er egentlig mest bare at tro på os selv og vide, at vi er dygtige nok til at få både få dem afværet, når de kommer ned til os, så der ikke sker de her tilfældigheder, som der gjorde. Og ellers få den sidste marginal og den sidste skarphed, så vi selv får scoret et par stykker med. Tak for det. Godt spil. Så har vi også fået fat i dagens målscorer, Emil Hauge. Hvordan føles det at være i gang igen nu under her, ja, hvad kan man kalde det, første hjemmekamp? Det er selvfølgelig fedt at få lov til at spille på hjemmebane. Nu er det selvfølgelig ikke på vangen, men det er jo stadig, det er stadig meget rart at spille her. Lidt ærgerligt resultat. Lidt ærgerlig måde, og ja, vi er kommet i gang på generelt. Synes, vi havde fortjent at vinde i dag. Man står lidt med samme følelse, som man gjorde i Sydvest. Ja, at vi nok skulle have vundet. Vi skaber de chancer, der skal til for at vinde kampen. Og holder egentlig også modstanderne meget godt fra det. Ja. Så det er fedt at være tilbage på hjemmebane, men det er stadig lidt en ærgerlig følelse, man står med. Ja, det må man sige. Det forstår jeg godt. Du scorer i dag, som sagt. Hvad synes du egentlig om din egen og resten af holdets præstation? Jamen, det var fedt at score. Det er min første mål i den her sæson. Og det er noget, jeg gerne sådan vil bygge på mit spil, score lidt flere mål. Så det var meget fedt. Synes personligt, så er det lidt lang tid at komme i gang i kampen. Synes først, jeg rigtig finder mig træt i anden halvleg, men ja, som hold synes jeg egentlig, at vi gør det meget godt. Jeg synes, vi i Næsby efterlod meget bagrum, og vi får udnyttet det ret godt. Det er det, vi scorer på. Ja, det er noget, vi gerne vil lægge på vores spil og blive bedre til at udnytte det dyre rum, og det synes jeg, vi fik muligheden for at gøre i dag. Og det synes jeg egentlig, at vi gjorde godt. Så jeg synes, ja, alt i alt var det en godkendt præstation. Ja. Hvordan er det at spille uden tilskuer, og hvordan ser du frem til at forhåbentlig snart at komme tilbage på vangen, hvor der er nogen, der holder med? Der var der lidt mennesker uden for banen i dag, der havde snedet sig lidt ind. Det er selvfølgelig ikke det samme at spille uden tilskuer. Ja, jeg glæder mig sgu til at komme tilbage på vangen, og så få hjørnebanden tilbage på fuld styrke.
Det tror jeg også kommer til at løfte holdet. Det plejer det i hvert fald. Ja. At ligesom have noget at spille for. Og spille for nogle andre end kun dig selv. Mange tak. Godt spillet. Tak fordi I så med i den her video. I næste video så kommer der en giveaway, så vær vaks på tasterne. Vi ses næste gang.